Det, vi har set Socialdemokratiet gøre de sidste 12 måneder på uddeling, området, på asylområdet. det siger du, det er taktik? I ja, det er da et spørgsmål om, at øh, i en situation, hvor vi står med den største humanitære katastrofe, og vi har kæmpe udfordringer med mange flygtninge, der kommer, mm. at så øh, vil man ikke have, at det skal være en politisk skillelinje, og det øh, må jeg jo anerkende, at det har man så ageret efter. Så når Socialdemokraterne går ud og taler for så stram en linje, som de har gjort de sidste 12 måneder, så er det løgn, de mener det ikke. Ja, det må du jo spørge dem om. Jeg siger, Nej, jeg spørger, det er dig, der siger, at det er taktisk, ja, ja, men så jeg spørger dig. Ja, ja, du mener ikke, at de mener, præcis. hvad de siger. Jeg ja, siger, at det, de valg, de har truffet, og på rekordtid bevægede sig hen brættet i retning af Dansk Folkeparti, fra en ellers, synes jeg, nogenlunde afbalanceret udlændingepolitik, som ofte fandt brede flertal, så skyldes det taktiske overvejelser. Mette Frederiksen har jo udtalt sig et skidt i gang med det her felt, og blandt andet sagt, hvad vi skal se nu. Der må være en balance, sådan at vi ikke tager flere ind, end at vi evner at integrere. Forudsætningen for, at vi kan integrere, det er, at vi har styr på, hvor mange, der kommer hertil. Danmark har behov for at stramme op. Mener hun ikke, hvad hun siger? Ja, altså, øh, det er jo... Øh, må du have næsten sagt spørge hende om. min. Du siger, tollinger. det er taktik. Mener jeg hun, siger, hun det, ikke, hvad hun siger? Jeg siger, at de, den bevægelse, Socialdemokratiet har taget, den er så hurtig og øh, så tydeligt vist præget af hvad nogle andre partier mener, nemlig Dansk Folkeparti og jo i nogen grad Venstre, at, øh, at det dårligt kan være, at så mange af sine synspunkter kan man ikke skifte ud så hurtigt. Og jeg er jo altså trods alt radikal. Synes, du siger, ikke, du man siger, kan siger kan før, at Socialdemokratiet har skiftet værdier på det her spørgsmål så hurtigt, at det simpelthen ikke kan passe. Altså det er taktiske udmeldinger for skiftet holdning. Det er min opfattelse.